Det er bare mormor, du skal ringe til. Det er ikke svært, Laura. Angsten, når den tager fat, så tager den nogle gange så meget fat, at man mister selvkontrollen. Og det er ikke rart. Kom her. Kuren mod angst er angst i små doser. Vi skal have lavet en plan for, hvordan I kan øve jer. Super!